Hej kære kollega. I den her video der vil du få præsenteret Tines og mit bud på, hvad Flipped Learning og Flipped Classroom er for noget. Det er klart, det er ikke et fyldestgørende bud. Der findes rigtig mange elementer i det her emne og begreb. Så vi kan varmt anbefale, at hvis du er nysgerrig på det og gerne vil vide mere om det, at du dykker ned i både de mange videoer på nettet, der findes om emnet, og de bøger eller andet materiale, der allerede er skrevet om det. Men hvis vi skal starte et eller andet sted, så kan vi jo starte med, hvad vi mener, at det ikke er. Og vi kan i hvert fald klart sige, at det er ikke nogen nem undervisningsmetode. Det kræver en del planlægning, det kræver en del tid, ikke mindst i starten, hvor man også skal lære nogle teknikker og noget teknik at kende. Og så kræver det en del didaktiske overvejelser i forhold til undervisningsforløbet, i forhold til formålet og mål i undervisningsforløbet, læring og ikke mindst hvilke fordele og ulemper de forskellige læringsmidler man anvender har. Og Flip, det er heller ikke en service til den meget trætte elev. Det er ikke sådan, at man kan blot producere en video med noget indhold, som erstatter en læselektie, og så kan eleven få det skåret ind sammen med popcornene på sofaen derhjemme. Tværtimod så ligger der i begrebet det ønske, at eleven ikke kan undslippe, og eleven bliver nødt til at forholde sig aktivt til det stof, eleven får præsenteret. Og endelig er det også meget vigtigt, når man arbejder med videoer i undervisningen, at man har fokus på, at det er didaktikken, der er det vigtige. Det er ikke selve teknikken, det er ikke det at bruge videoer i sig selv, der er interessant, men det er i høj grad, hvordan den bruges og med hvilket formål den bruges. I den forbindelse kan det også være en god idé at være opmærksom på, at videomediet giver mulighed for at servere mange informationer samtidig og på forskellige måder, både via lyd og billede, så man kan være opmærksom på, at man ikke propper for meget ind i sin video, eller giver for mange informationer, eller man skal i hvert fald være opmærksom på, hvordan man serverer dem, så der ikke sker en kognitiv overbelastning, det man kunne kalde for en overload. Ja, det var så lidt ord med ikke foran, så kunne man jo meget vel spørge, jamen, hvad er Flipped Learning så? Og vi har fundet frem til i hvert fald 5 elementer, vi synes er vigtige at nævne, når man taler om Flipped Learning. Det er selvfølgelig, som I nok allerede har spottet, noget med videoer. Så er det noget med fokus på elevaktivitet. Det er også noget omkring, hvordan er lærerrollen i Flipped Learning. Det er noget om mediets muligheder, multimodalitet. Og så er det noget omkring, hvordan man inkorporerer videoerne, både i start, slut og afslutning, at man tænker meget over, hvordan man feeder op, og hvordan man giver feedback, og hvordan man selvfølgelig også bedømmer endeligt på, hvad den læring, der er fundet sted. Men altså, Flip handler selvfølgelig i første omgang meget om det her med at anvende videoer i sin undervisning. Vi synes, at det video blandt andet giver gode muligheder for, det er at give eleverne en forforståelse, noget viden, et udgangspunkt for det, der så skal foregå i undervisningen efterfølgende, både som en fælles information, men også som noget eleverne individuelt kan arbejde med. Når man laver sine videoer, er der også gode muligheder for at målrette elevernes læsning, kan man sige, og give dem nogle fokuspunkter til, hvad er det, der er vigtigt her, hvad er det, du skal være opmærksom på, hvad er det, du skal fokusere på i den her video, du nu skal til at se. Og så kan det selvfølgelig være et supplement, en anden måde at få informationer på, end ved at læse mere traditionel lektielæsning. Altså det vil sige, at det er en anden måde at formidle stoffet på. Og så kan det også være med til at støtte eleverne undervejs i arbejdet med stoffet. Og videoer kan jo også være elevprodukter, altså hvor det er dem, der ligesom er på banen i forhold til at producere noget viden, eller til at formidle noget stof, eller til at fortælle om og videregive, hvad de har fået ud af den undervisning, der er foregået.
Når man taler om videoer i undervisningen, så kan man kigge på dem som forskellige typer, altså forskellige måder, at man bruger videoer på. I den første, den som vi har kaldt for distribuerende læringsressource, i parentes formidling, der kan man sige, det er sådan det, man måske traditionelt tænker som lærer, at man skal formidle noget stof, enten som information eller som en instruktion. Og det, i stedet for at eleverne læser det i bogen, så præsenterer læreren det gennem en video, som eleverne så ser derhjemme som forberedelse til timen. Men det kunne jo også være, at man gerne ville formidle en oplevelse eller en fortælling, eller ligefrem lave en lille kort- eller animationsfilm. Det, som videoen giver nogle gode muligheder for, det er under alle omstændigheder at bringe noget kreativt ind i processen og lege med netop det, at man kan kombinere lyd og billede på forskellig vis. Den anden mulighed for en videotype, det er den refleksionsbaserede, hvor det er eleverne, der producerer. Og igen kan de jo gøre det samme, som læreren i virkeligheden har gjort. De kan også producere en instruktion, så man ligesom viser, hvordan man har forstået stoffet, ligeledes når det gælder information. Men så kan de også lave en video som en logbog, altså hvor de reflekterer over og præsenterer, hvad de har lært. Og de kan også, ligesom læreren kan, lave en decideret animation eller kortfilm over stof eller over deres læreproces. Og endelig så kan man også bruge videoen som en dokumentation af afholdte aktiviteter. Det kunne være en optagelse i klasserummet, hvad er det egentlig, der foregår, eller en medias res optag lige. Og de kan også dokumentere, hvordan de har gennemført forsøg eller eksperimenter, eller gennemgået andet stof. Det, der under alle omstændigheder er vigtigt at slå fast, når man taler om de her videoer i forhold til flipped learning, det er, at de ikke står alene, at de indgår i et forløb i lærerens undervisning, og at man forholder sig til den her video, der skal formidles, så eleverne har et udgangspunkt både før de ser videoen, men også efter at de ser videoen. Jeg synes, det giver god mening egentlig at tænke video og flip learning ind i den ramme, der hedder før, under og efter aktiviteter, så man måske tænker over at introducere noget stof, eller før eleverne ser videoen, klæder dem på til at se den video, og igen efterfølgende, at man samler op på videoen, så man sikrer, at de rent faktisk har fået det ud af det, som var tiltænkt. I hvert fald så kan man sige, at når vi går videre til det næste punkt, der hedder elevaktivitet, så er det meget afgørende i flip-begrebet, at man forsøger at gøre eleverne så aktive som muligt i forhold til stoffet, at de bliver afkrævet en eller anden form for forholden sig til stoffet, at de arbejder undersøgende med stoffet frem for at være reproducerende. Og vi synes også, at videoen giver nogle gode muligheder for rent faktisk at undervisningsdifferentiere, så eleverne rent faktisk får mulighed for at arbejde med den her video, eller også med stoffet senere i undervisningen på forskellige niveauer. Og det er ikke fordi, at flip learning på den måde revolutionerer vores måde at arbejde på i forvejen. Vi har i masser af år arbejdet fokuseret på at gøre elever aktive i forhold til vores undervisning. Men man kan sige, at det, som jeg i hvert fald er tanken i flip, det er, at der er en del af forståelsen, der er en del af tilegnelsen af stoffet, som foregår hjemme, og så til gengæld, så bruger man tid på at arbejde med stoffet og undersøge det, eksperimentere og øve sig på det, når man kommer over i selve undervisningen. Og det bringer mig så frem til det tredje element i det her flip learning koncept, og det er lærerrollen. Man kan sige, at læreren er selvfølgelig garanten, den der er sikkerheden for, at det faglige stof bliver formidlet og forstået på den rigtige måde. Men man er i højere grad the guide on the side, frem for the sage on the stage. Og det, som eleven skal bruge læreren til, er i højere grad at få sikret,
at man har forstået stoffet, og at man kan arbejde med det sammen med læreren, hvor det egentlig er eleven, der udfører aktiviteten eller arbejder med stoffet, og så er læreren på sidelinjen og kan hjælpe eller guide undervejs. Det vil altså sige, at i flipped learning, der vil man tænke læreren som den, der er stilladsbyggeren, den, der bygger rammen op omkring undervisningen. Det er også den, der udfordrer eleverne. Det er den, som dirigerer slagets gang, altså har tænkt det hele ind i en ramme med nogle forskellige stationer, nogle forskellige aktiviteter, nogle forskellige læringsmål. Og det er selvfølgelig i sidste ende også garanten for det faglige niveau, og at eleverne lærer det, de nu skal. Det næste sidste element, som vi har valgt at nævne, multimodalitet, er nok et begreb, vi kommer til at snakke lidt mere om på mandag, fordi det rummer mange forskellige ting. Men det man i hvert fald kan sige er en stor force ved at bruge video, eller det hele taget video som medie, er, at det simpelthen er rigtig godt til at fange vores opmærksomhed og til at fokusere vores opmærksomhed. Når I nu for eksempel ser en lille gul cirkel, der fiser rundt nede i bunden af skærmen, så er det ganske utilsigtet, fordi jeg i forbindelse med, at jeg indspiller denne her video, rører ved musen. Men det er et meget godt eksempel på, hvor meget billedet styrer vores opmærksomhed, så vi kigger derhen, hvor der også er bevægelse. Det videoen kan, det er at stimulere flere sanser på én gang, og det er faktisk med til at støtte vores hukommelse. Og derudover så ligger der også i det her multimodalitetsbegreb i forhold til flipped learning, at det er tanken, at eleverne skal arbejde med stoffet ikke bare på én måde, men på rigtig mange forskellige måder, og at det både kan være IT-baserede produkter eller ressourcer, men også fysiske eller alle mulige andre former for aktiviteter eller måder at arbejde med stoffet på. Så i en flipped learning koncept, der vil man arbejde hen imod, at eleverne på mange forskellige måder arbejder egentlig med det samme stof. Det sidste element, vi har valgt at nævne, handler meget om, hvordan man i en flipped learning sætter mål, og hvordan man styrer processen, så man jo selvfølgelig sikrer, at eleverne får det med sig fagligt, som man ønsker, at de skal få med sig. Jeg vil gå meget hurtigt hen over de forskellige elementer inden for målstyring i flipped learning, for vi kan diskutere og snakke om det måske mere grundigt på mandag. Men man taler om de her 4 elementer. Feed-up, som kan være video eller tekst, oplæg, instruktion eller små øvelser, der skal introducere til det faglige stof. Så taler man feedback, som er den formative evaluering, hvor man kan sætte mange forskellige små øvelser, spørgeskemaer, refleksionsark, der sikrer, at eleverne er med på, hvor de er henne i processen, hvad de lærer, hvad de mangler at lære, hvad de skal justere i forhold til deres egen læreproces. Og så sætter man også feed forward som noget, hvor de fremadrettet kan være opmærksomme på, hvad de skal gøre bedre til næste gang. Og så har man selvfølgelig også bedømmelsen til sidst som en summativ evaluering. Det var vores lille bud på, hvad flipped classroom, flipped learning handler om. Vi håber, I er blevet lidt klogere. Måske sidder I med endnu flere spørgsmål, men så er det jo bare med at skyde løs på mandag.